You haven't demonstrated to me that you're not a table. What's your argument? Okay, hej Rasmus. Hvad tænker du? Sikke en måde at starte på. Jeg har fået lidt ekstra arbejde. Ja. Så jeg var nødt til at arbejde remote i går. På dit arbejde, eller? Ja. Nej, mit arbejde. Jeg har fået noget ekstra arbejde. Ja, du har fået noget ekstra arbejde. Jeg arbejder for Philip og sådan noget. Det tror jeg godt, jeg kan sige offentligt. Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide, du siger det lidt lavere, sådan så de ikke hører dig, dem der lytter. Hvad mener du? Philip. Hvad mener du? Det er sådan under the table. Men jeg bliver nødt til, så du arbejdede for Philip remote? Ja, jeg er i gang med at lave noget for ham. Altså, det var det, du gjorde remote? Ja, men så skulle jeg... Der, hvor du arbejder normalt, dit dayjob, det kan du ikke lave remote, jo. Nej, det vil være legit fantastisk. Det kan jeg ikke. Men jeg havde bare ikke hjemme, og jeg skulle finde et sted at arbejde. Klassisk, ja. Biblioteket havde lukket. Okay. Nej, de har selvfølgelig heller ikke døgnåbent. Det er selvfølgelig rigtig nok. Min konto havde lukket. Nej, det ved jeg ikke. Men, din konto? Okay, så... Konto pizza? I det her scenarie... Det er jo der, du er. Jamen, jeg var, hvad hedder det, off-world, skulle jeg til at sige. Du var off-world? Jeg var ikke i min hjemby. Jeg kunne ikke bare køre hjem. Okay, du var off-world ligefrem. Okay, sikkert, ja. Ja. Hvad gør jeg? Hvad er klokken? Den er 10, cirka. Om aftenen? Om aftenen? Om morgenen. Om morgenen? Om morgenen? Ja. Der må der være et bibliotek, der er åbent om morgenen. Biblioteket var lukket. I det her scenarie biblioteket, men det har lukket. Okay, jeg prøver ikke at hypotere det. Ja, okay. Så det kommer selvfølgelig an på, hvad man skal lave, men hvis det bare er med computer, coffee shop, café? Ja. Er det ikke the thing? Det er sådan den klassiske writers ting. Gå på hen på Starbucks og arbejde på dit screenplay. Og hvem er de her writers, Rasmus? Ja, det må du aldrig høre om. Nej. Jeg føler alle de der er helt ærlig, jeg føler alle dem der i coffee shop, de sidder og laver ingenting. De burde arbejde på deres CV. Eller de sidder... Ej, hvor du lyder boomagtigt lige nu. Eller de sidder... Det er ligesom Svamp Fyrkanten, hvor de sådan arbejder helt vildt hårdt, og så har de sådan skrevet 2 ord. Og så er de sådan, jamen det var nok for i dag, du ved. Og de har drukket sådan... Du ved... De ved 60 kopper kaffe. Ja, de ved godt, at sådan... Selv hvis de blev færdige med bogen, så vil de dø af et hjertestop på grund af alt det kaffe, de drak. Det er koffein! Eller at de var nødt til at sælge deres computer for råd til mad. Fordi de er mega dyre, de der kop kaffe. Ja, det er helt vildt. Jeg vil også sige, lad være med... Altså, men er det ikke fordi Starbucks har free wifi? Er det ikke sådan noget, den sten? Nå ja, okay. Hvorfor skulle du skrive med wifi? Jeg glemmer ikke, alle har ligesom free wifi, som jeg har. Men er det ikke det, der er... Er det det, der er... Hvorfor det Starbucks? Du er i et, hvad hedder det, skal jeg sige hostile, men et hvad hedder det, et neutral setting. Neutral setting, ja, sådan du bliver nødt til at... Ja. Der er ikke så mange distraktioner. Slesvig-Holsten. Ja, men ja, jo. Neutral territorium. Jeg føler bare, at nogle gange, så kan der... Ja, det er rigtigt. Du vil sige coffee shop, eller hvad? Jeg kan ikke komme i tanke med det. Er der nogen specifik kæde? Er Joe and the Juice, det er... Det er for højt. De spiller for højt musik. Rigtigt, ja, det er rigtigt. Det kan du se. Du vil slet ikke kunne få noget lavet. Og de har alle sammen, du ved, man-bånd. Og jeg kan slet ikke... Min puls stiger bare, jeg går forbi Joe and the Juice. Jimmy cyklede ned af gangen på en trehjuler. Jamen, det er det. Jeg har ikke sovet i et år. Jeg har ikke... Han får for lidt. Jeg forestiller bare Stephen King sidde sådan. Hvad for... Han har ikke sovet i hvor lang tid? Og poten kom op af graven for at få sin juice. Sin hav. Ja, sin juice. Sin sove dit år. Han kommer til at skrive det ind. Ja. Det er jo virkelig, det er jo sådan noget. Det er frygteligt. Ja, altså Joe, jeg ved heller ikke... Here's Nick J. What? Øjeblik. Backspace. Ja, den tjener jo ikke i bogen. Nej. jeg føler, at jeg ved ikke om det er det en del af, hvad hedder det, man snakker altid om the collapse of Western society, men er det her the collapse of Western literature, at vi lige netop ikke sidder derhjemme i en seriøs setting og arbejder? Det tror jeg nok. Jeg er på en eller anden måde enig med dig, men jeg kan ikke se, hvor du spørger. Bro, jeg vil elske at se sådan... Hvad er kollapset af litteratur? At litteratur er dårlig. Vi er enige om, at litteratur er dårlig i dag. Folk kan ikke finde ud af at skrive i dag. Det var lidt for generelt statement. Det lyder meget vildt. Jeg joker selvfølgelig en lille smule der, men det er, der er ikke nogen nye Tolstoy, hvis det er det, du tror. Nej, nemlig. Ingen Tolstoy, ingen Tolkien, ingen... Altså, det er skørt nok, fordi... Ingen Dickens. Det er så måske meget godt. Shots fired. Jeg hader dig, Dickens. Okay, fair nok. Alle de ting, de kommer sådan fra et sted af. De kommer der, hvor der ikke var internet.
Jamen, de kommer fra en mand, hvilket er crazy. At en mand kan kreere noget. Men så er der selvfølgelig også, der er også en dialog omkring, hvis Ringenes Herre var udkommet i dag, så var sådan endnu en åndssvag fantasy-novelle omkring en mand med et sværd, og en lav mand med en ring. Med en ring, og en høj mand med en stav. Du tror, det trope er blevet etableret uden Ringenes Herre? ja, det er selvfølgelig rigtigt. That is not true. Men, man får, altså, det er altid det der sådan, hvad hvis Ringenes Herre var det er det, der er altid sjovt. Hvad hvis Ringenes Herre var det første til at lave de koncepter, men det var mega dårligt? Så vi aldrig nogensinde bad sig fast, eller hvad? Ja, at det er bare ikke særlig godt skrevet, og historien er ikke særlig, men arketyperne og jeg kan godt se, hvad du mener. Det er sådan alt er godt på nær sproget, og så var det bare dårligt lavet. Men også narrativt. Ja. Det er kun verden, der er god. Altså, det er sådan Rings of Power, han skriver. Han skriver Rings of Power først. Det er the darkest timeline. Det er, hvor Tolkien starter med Rings of Power. Men så laver Amazon Ringenes Herre-filmene, i stedet for Rings of Power. Ja, måske ikke godt alligevel. Ja, men der er Timothy Chalamet, han er Aragorn eller sådan noget. Det fungerer slet ikke, fordi han er lige så høj som hobbiterne, og det går ikke. Er der noget eksempel på det? Er sådan noget sådan first... Altså måske comic books kunne man måske godt... De første comic books var sikkert mega dårlige. Ja, jeg tror ikke, de var særlig gode. Nej, vel? Nej, men det er også noget, du ved... Det er sådan noget, Superman kan hoppe over en bygning. Ja. Nu er det sådan noget med, at han kan flyve lige så hurtigt, som du ved. Jeg kan godt lide ideen om, at han kan flyve af for high concept. Ja. Til folk, så han kan bare hoppe rigtig højt, så hoppe over en skyskraber er mere sådan, du ved. Det forstår jeg ikke. Hvordan man flyver, altså? Nej, det kan jeg heller ikke rigtig finde ud af. Hvordan er det, Superman flyver? Ja, no. Fordi det er ikke, han er ikke noget mental, han er ikke noget psychic, han er ikke noget magic ability. Nej, det er bare, han kan bare flyve. Kryptonian skal flyve. Okay, honestly, så måske skulle han bare hoppe. Ja, jeg kan heller ikke... Det er sådan en af de ting... Altså, glem det der med brillerne og Clark Kent. Hvordan flyver de? Hvordan flyver Kryptonians? Og det er jo dem alle sammen, ikke? Og hvorfor flyver de så ikke bare væk fra planeten? Okay, det er jo så... Fordi der er lækkert, mand. Hvad mener du? Hvor skulle de flyve hen? Planeten blev destrueret. Nå, okay. Nu har jeg. Det er fordi... Kryptonians, det er fordi, når de bliver eksponeret for det, der hedder yellow sunlight, så får de superkræfter. Og det er der ikke på Krypton. Så på Krypton har de ikke superkræfter. Var der nogen planer om at finde en anden planet, hvor det ligner, var det virkelig... Ja, jeg vil også sige, hvis vi får superkræfter af den her, så synes jeg, vi skal tage derhen hurtigst muligt, mand. Ja, ikke? Jo. Men det ved jeg ikke, om det er sådan noget... Det vidste de ikke. Nej. Og så... Jo, det vidste de jo godt. At i Man of Steel, der siger Russell Crowe, som spiller hans far, han bliver pisset. Altså... Han får superkræfter herhen. Noget af det stil. Han siger sådan noget. Hvad med os andre? Skulle vi ikke have super? Altså? Jeg vil også sige, at byggede I kun én life shuttle. Der er kun plads til et baby. Men hele pointen er jo, det er virkelig sådan en don't look up scenarie i Man of Steel, fordi Russell Crowe er sådan lidt... don't look up scenarie. Hvor Russell Crowes karakter er sådan lidt, jorden, Krypton går under. Og de er sådan, det gør den ikke. Ja. Og det hele er ved at gå under. Og de er sådan lidt, det gør den ikke. Gav du mig lige noget nyt slang, jeg ikke har hørt før? Det ved jeg ikke. Don't look up scenarie. Ja. Er det blevet en frase? Hvis det er, så har jeg coinet lige nu på den her måde. Hvad er det, jeg vil have credit for den. Er det den der med... Det er, når det politiske budskab er meget on the nose. Nå, jeg tror det er den der film, Don't Look Up. Jeg tænker, jamen, det er også det, jeg siger. Ligesom ordet gaslight, ikke? Det er fra en film af, åbenbart. Udtrykket gaslighting er fra en film af. Okay. Hvilket er sindssygt. Den film har virkelig ødelagt kvinder overalt. Har såret... Det er bare noget, de forestiller sig. Ødelagt mange forhold. Det er bare noget, de forestiller sig. Hvad vil folk sige, hvis vi ikke havde gaslighting? You're gaslighting me. Du manipulerer mig. Det har ikke samme kraft, som at sige gaslighting. Manipulere lyder som om, du er sådan en... Du har sådan puppet strings. Hvorimod gaslight du master lyder som om... Du master og puppets mig. Hvorimod her... James. Du enter Sandman. Gaslight lyder nemlig mere aggressivt derinde. Ja, det lyder som sådan... Ja. Det lyder sådan noget, du ved... Han er blevet anklaget for mord, vold og gaslighting. Ja. Det kunne godt være sådan den tredje ting. Jeg kommer altid til at sige, du blacklighter mig. Du blacklighter mig. Blacklight? Det er sådan, du tænder lidt, så sker ikke noget. Du ser, om jeg ved ikke, mit tøj er vasket ordentligt, eller hvad? Jeg ved ikke. Og sådan info, ja. Om jeg har bedbox. Og det kunne man også. Ja. Det kunne man sagtens. Men måske er det sådan,
at der har været historie. For der har jo, altså vi er jo også enige om Grimm, altså vi er jo enige om, hvad hedder det, Tolkien, han poder fra en masse steder af. Ja, især sådan nogle anglo-saxo. Sådan noget Beowulf, sådan noget. Ja. Mytologi. Beowulf, mytologi, ja. Jeg synes godt, at Beowulf har alt for meget media i forhold til. Er Beowulf så god en historie? Det er bare sådan den første sådan... Eller det ved jeg ikke. Sorry. Ja. Det er en af de første sådan historier. Okay, ja. Som du fortæller, og så på tidspunkt skriver du den ned, og så er der bare masser af... Og så er den bare blevet god efter årene, eller hvad? Jamen, jeg tror bare, jeg tror ikke, den er sådan særlig god. Altså, det er jo ikke sådan en plot. Når du skal fortælle en historie, du ved, fra mund til mund, så kan du ikke have et plot. Så, altså, sådan et core concept. Sådan overlever. Altså, Nolans film havde aldrig, hvis jeg skulle forklare dem, det ville aldrig nogensinde gå. Det er faktisk interessant, det er faktisk rigtig let at huske. Og det er derfor eventyr er så lette. Relativt lette. Ja, og jeg kunne nok godt forklare dig Hans og Grete. Bare sådan off top of my head. Det kunne du. Selvfølgelig kunne du det. Nå, men de bliver smidt ud, og så møder de et hus af slik, og så stikker de af. Der er sådan meget clear, turn of events. Ja, præcis. Men det er måske biased, for man har hørt den 100 gange. Hvis jeg nu sagde kon og tistel, hvad sker der i kon og tistel? Der er en ko, der snakker, der er en tistel, der snakker. Det lyder rigtigt. Enige eller ikke enige, og tistlen bliver vist spist til sidst, tror jeg. Sorry, spoilers. Okay. Ja. Er konen? Det er H.C. Andersens Cinematic Universe. Spoiled. H.C. Andersen, den tissel er også med i de andre. Ja. Wow, er det tissel på konen? Wow! Der stod videoer. Hvis du zoomer ind her i det her afsnit, i det her Hans. Jeg kan ikke huske, hvad der er hos Andersen, hvad der er, men du ved. Portalerne åbner. Wow, hunden med øjne så store som mølle. Hunden med øjne så store som jeg kan huske det. Er det den fugl her i baggrunden? Er det den nattergale? Er det the nightingale? Dude, så du den der ærte i baggrunden? Det er helt klart en reference til... Så du ærten? Så du post-credit-scenen, hvor de spiser ærter, eller jeg ved ikke... Jeg ved ikke, om du ved, det er sådan en reference til. Der kommer sådan en prins hen og siger, jeg vil købe dit ært. Det er sådan, hvorfor vil du kun købe en ært? Din weirdo. Hvorfor køber han ærten? Nå, det er for at teste hende, ja, det er rigtigt, jeg skal lige huske. Han putter ærten under sådan 20, det er sådan 20 madrasser, 20 æderdunsstuer, 20, og hun har stadig ondt i ryggen. Ja. Hun dør. Hvis hun går udenfor, så dør hun. Det er vi enige om, vi gør. Vil du virkelig gerne... En svag vind brækker alle hendes knogler. Sove med hende resten af dit liv. Det kommer til at være det du skal godt nok ikke... Altså, ja. Ja, jeg tror, at den joke er blevet lavet. Okay. men det er rent nok. Har du spist i seng igen? Der krummer jeg helt lemlæst. Ja, helt lemlæst, ja. Men det er jo sådan noget. I sengen igen? Har du spist ærter i sengen? Ja, det er det suppe. Det er sådan, min største svaghed. Det er sådan, du ved, når man har det der cinematisk, så har man nogle film, der fokuserer på andet, så det er sådan The Marriage Story kind of film, det der. Ja. Der kommer ud der. Det er sådan noget, vi levede ikke lykkeligt til vores dage selv. Og sådan en lille havfrue, det er den, der bringer det hele ned, fordi de bliver sagsøgt af Disney af en eller anden grund. Ja. Fordi Disney, de har opfundet en tidsmaskine, og så taget tilbage og slået H.C. Andersen ihjel, for at de kan eje copyrighten til den lille havfrue for altid. Det der, det er en joke, men det vil de 100% gøre. Så hvis store virksomheder får fat i en tidsmaskine, så kommer det der til at ske. Altså, jeg ved godt, det er played out, men altså, så det der med hende, der var det en eller anden, der chokede på et eller andet, der døde. Ja. Og så vil de så vil de undgå det, fordi hun har sagt ja til nogle terms of service på Disney Plus i sådan 2017 eller sådan noget. Hun er blevet choked out. Der var en person, jeg kender. Ja, der var en person, der døde i Disneyland, ja. Og så... Fordi hun havde fået noget galt i halsen, eller hvad? Det tror jeg. Noget af den stil. Der var noget... Nej, det var... Eller kom der bare sådan en med et fedtmule kostume og bare whackede hende. Men en kæmpe ært. Ja, det var jeg havde det en... et eller andet allergisk, tror jeg. Ja. Og så prøvede de så... Advokaterne at komme ud af det, fordi at hun ligesom har signet den der... Agreement, hvor der står sådan, hvis du dør... I Disneyland. Hvis du dør i Disneyland, har vi ikke noget at gøre med. Jeg ved ikke, hvad har der stået? Jamen, det er jo det, man skal altid læse de der. Altså, det forstår jeg heller ikke. I'm sorry, what? Men det er vildt, de bare... Men der er ingen, der læser dem der alligevel, så de kunne prøve til at beskrive hvad som helst. Nej, det er rigtigt nok. Vi gemmer dine cookies. Ja. Og hvis du i tilfælde af dødstilfælde... Vi gemmer dine cookies, de rigtige, og dem på computeren. Ja, ved du, hvad cookies er? Jeg er uddannet multimediedesigner. Jeg har ikke sådan rigtig regnet ud af, hvordan det fungerer. Men det er vel... Den gemmer vel data? Ja, den gemmer vel din... Den gemmer data. Jeg ved ikke, hvorfor det hedder cookies. Nej, men det er sådan en marketing-ting, tror jeg. Jeg bliver altid sliksyg, hver gang jeg står. Ja. Vi gemmer dine cookies. Cookies. Det kunne jeg godt bruge lidt nu.
er slet... Ja. Det forstår jeg heller ikke. Hvad var det, vi snakkede om? Jo, vi snakkede om, hvordan Disney rejste tilbage i tiden, og så lige, du ved, så er der sådan en skisse, hvor du ser Tolstoy, sådan et gammelt billede af Tolstoy, men han har sådan Mickey Mouse-ører på. Yeah. Og det samme med Dickens, og det samme med sådan, alle har bare sådan, du ved, Ligesom når man ser Minions i de der Minions-film igen, alle tiderne. Ja. Og så sådan Hitler med sådan... Med sådan Anders Sand matros kostume på. Overskæg er sådan formet ligesom et Mickey Mouse. I'm sorry, that's... Og alle nazisterne har de der Anders Sand på. Ingen bukser. Sådan et, what? Altså, Anders er jo en del af, hvad hedder det, den Nazism universe. Det tredje rige, eller hvad? Det tredje rige Cinematic Universe. Det tredje rige Cinematic Universe. Sammen med der undergang, og der er sport, eller hvad? Jeg har røgnet sådan et hul, hvor jeg sådan bare rører rundt på YouTube. Ja, det kan jeg godt høre. Og jeg tror, det er fordi, jeg en gang... Du er sådan en pinball-maskine, der bare bliver bounced rundt i videoer. Men en gang, der klikkede jeg på sådan en... det var sådan en du ved, Metropolis Restorated with Colors. Og som like AI upscaled, or whatever. Ja. For jeg ved, det var sådan Hitlers favoritfilm, eller sådan noget. Det var sådan en... Eller, alle elskede den film. Den var helt vildt populær. Ja, den der Fritz Lang tilbage i 29, ja. Og så har jeg bare sådan, så bliver det ved med at, altså så nogle gange så klikker jeg bare på den, og så ser jeg en lille smule af den, og sådan, hvad foregår der her? Hvad er det? Altså, det er virkelig en peculiar film. Mhm. Men der er ingen lyd på, hvilket er meget interessant. Nej, det er en stum film. Ja. Men, den er meget god. Er den det? Ja, altså hvis du er... Har du uironisk set den? Ja. Virkelig? Okay, fair nok. Ja. Jeg er filmhistoriker. Ja, okay. Self-proclaimed. Det er tid, du ikke bruger podcast, det bruger du på, eller på serier, det bruger du på film. Ja. så du har siddet igennem hele... Ja. Hvad handler det om? Godt spørgsmål. Hvad foregår der? For det første schism. Der er de rige oppe i de store højhus, og så er der arbejderne nede på gulvet. Hvor det er mørkt og skidt og sådan noget, ikke? That's how they get it. Allerede der. 10 ud af 10 forresten. Must watch. Ja, men altså... er der arbejderklasse med? Okay, så er der arbejderklasse med? Har de det hårdt? Jamen altså... er der rige? Der er også onde. Og som dør til sidst. Hallo? Men jeg går lige nogle gange sådan, jeg synes bare ikke, den her film er særlig godt. Der er ikke nogen rige, der bliver skudt i... Er der nogen rige, der bliver skudt i John Wick? Ja, de er vel alle sammen rige. Hvis du arbejder som assassin, så må du være rig. Jo. Ja, det tænker jeg også. Nå, og så er det noget med, at han laver sådan hende der, og hun er en robot, eller sådan, du ved, sådan Android, automaton-agtig, og hun skal sådan, du ved, how to be a real person. Og er det sådan en comedy, eller? Ja, det er sådan, nej. No. Det ville være synd at sige. Okay. Men det er sådan, den her er langt siden jeg har set den. Der er også en anime-udgave. Let's go. Skud. Skud-agtig. Metropolis. Ja, sådan må det jo være. Okay, I wanna see you. Så er der sådan en... Det er ikke en musical. OA, eller hvad hedder det? Intro. Nej. Nej, okay. Det er der ikke. Det er en film. Det er ligesom en film. Men er det ikke noget med, at det er sådan en... det er en analogi også for... Der er sådan en, med, at hun bliver antikrist eller et eller andet? Okay, det er jeg ikke på. Og det er noget dybere, eller hvad? Det er nogle andre videoer, jeg har set. Den fangede jeg ikke. Nej, men det kan godt være, hvis jeg så den igen, jeg vil, du ved, kigge på flere... Der er biblical imagery, er det ikke? Fordi der er sådan en apokalypse, er det ikke? Jeg kigger kun på arbejderne, min mand. Jeg kan ikke... Nej, det er ikke engang for at være, sådan en, men det er lang tid siden, jeg har set den. Og jeg kan bare huske, det er mere sådan noget... Jeg mener, det var sådan noget... Det humanske i hende der. Ja. Altså, det er ret scary der, hvor hun er en robot. Og hun danser sådan meget creepy. Ja, hun danser. Ja, den danser lidt. Og de går helt crazy. Ja. Jeg sad nemlig og tænkte på sådan The Horror of Babylon, eller et eller andet. Ja, men det er sådan old school sci-fi. Skud til tyskerne for bare at være sådan, jeg smider lige det her sci-fi ud. Hvis det snakker til om noget, 20'erne. Noget, der eksisterer i et vakuum. Hvad er sådan et... Okay, Fritz, hvad er din inspiration? Asimov. Jeg ved, altså, jeg har læst, jeg kan ikke sige, at jeg har læst Tolkien. Nej. Det er bare sådan... Der må være noget... Det er virkelig futurism i det hele taget, hvordan det bare... Nej, fordi Isaac Asimov, han var ikke født på det her tidspunkt. Nej, han er 60'erne, ikke? Ja, han er meget senere. Ja, det er faktisk lidt sjovt. Ja, er det første sådan... Oh my god. Oh my god. Det første sådan et stykke futurism. Det ved jeg ikke. Ja, er det den første sci-fi film, kunne man sige? Jamen, der er også den der, hvor de tager til månen. Der må være noget H.G. Wells, ikke?
noget Time Machine, War for Worlds. Der må være sådan noget der, ikke? Hvad må være ham. Hedder ham, den anden, ham den franske? Jules Verne, ja. Jules Verne. Jules Verne. Then we make like we all will fly around in air balloons and we will make crazy movies. Er det Werner Herzog? Det ved jeg ikke, det er sådan, jeg forestiller mig Jules Verne, han lyder. Men er han ikke fransk? Jo, han er fransk, ja, okay. Prøv igen. Then we will go in a big air balloon and we will crash and we'll call the Hindenburg and I will be hungry for Hindenburger. Yes. Okay, det bliver sådan lidt sovjet. Ja, du Hindenburger, yes. Du bevæger dig rundt i de litterære ting her. Men det er også... Men en ting er, når du læser det. Men når du sådan skal lave det på film. Ja. Du skal virkelig have en vision. Ja. Altså, du skal virkelig sådan, vi gør det her. Ja, og du skal... jeg forestiller mig også dengang, der var det sådan, der vidste man ikke, om vi er nødt til at have en set designer, vi er nødt til at have en production designer, vi er nødt til at... Det var sådan 2 dudes, der var sådan, okay, så skal vi også lige have... Hvad hvis vi har... Man kunne sige, at vi havde teater, okay. Man kunne sige, at vi havde teater. Der var sådan en analogi mellem det, I guess. Der er den der, hvor de alle sammen arbejder. Det er sådan teaterscener, I guess. Ja. Jeg tænkte, jeg så noget af den, så tænkte jeg, det kunne godt være et teaterstykke. Mm. Ja, man glemmer teater er sådan... Man glemmer teater er sådan... Jeg kan godt lige spørge, har du uironisk set Metropolis? Ja. Skulle jeg se den ironisk? Jeg ved heller ikke. Det er jo ikke The Room. Nej. det er selvfølgelig lang tid siden, og det er selvfølgelig en anden vibe, men... Ja, helt klart. Jeg så en video, jeg har tænkt mig om, hvis jeg havde mere tid på et eller andet tidspunkt, at gå tilbage, og så... du ved, der så sådan en video, sådan, hvor der er en dude, han ser alle de der Oscar-vindere igennem tidshistorien. Ja. Og der er nogle af de der plots, han snakker om, og nogle af de der film, og sådan, hvor jeg sådan, wow, det er virkelig high concept, eller det er virkelig sådan... I gamle dage, der gjorde man ting. De cookede. Igen, de havde ikke nogen destinationer, de havde ikke nogen coffee shops, hvor de sad og spildte deres tid. De var bare sådan... Jamen, de havde heller ingen idé om, hvad der virkede på film. De havde ikke nogen isolerede vinduer. De sad bare sådan med en stor jakke på, og var sådan, jeg er nødt til at lave et eller andet for at købe en brændeovn, eller et eller andet. Købe flere brændeovn til alle rummene. Jeg skal skrive for at holde mig varm. Jeg har ikke fjernvarme. Det er nok for det nu. Okay, jeg ved ikke det måske, men... Det var det nok ikke. Nej, altså... Men det er rent nok. Men det er, når du ikke har noget at sammenligne dig med. Du ved jo ikke, om det, du laver, er dårligt. Tror du det? Der er sådan større at gå på mod, fordi det føles... Ja, det er sådan en ny frontier, ikke? Ja, det er faktisk et godt argument. Hvorimod i dag er det sådan noget... Hvis ikke det kommer til at tjene penge, så gider vi ikke lave det. Så det skal være et remake, et reimagined, eller prequel, sequel. Ja, det er også... Det hele er noget møg. Det er faktisk rigtig slemt, at vi er i en kultur, hvor filmskaber ikke får sådan frihed til at lave ikke rigtigt. Nej. Ikke rigtigt. Det er kun meget få. Har du set det der med Heaven's Gate? Ikke sekten, men filmen. Nej. Du ved ham, der lavede Deer Hunter. Okay. Altså sådan en dokumentar om. Man siger, det er ham, der sådan dræbte Hollywood, eller dræbte det der med at få lov til at lave kæmpe... Du har fået lov til at lave mega dyr film med no constraints, du har fuld kreativ kontrol. Ja. Det er der kun meget, meget få, der gør nu. Ja. Det var ham, der lavede Deer Hunter. Han lavede sådan en omkring... Han lavede sådan crazy... Om Heaven's Gate? Nej. Om i 70'erne. Det var omkring pionertiden, I guess. Okay. Omkring the American Expansion, eller sådan noget. Det er sådan en crazy dyr. Men hvad hedder den? Heaven's Gate. Nå, den hedder Heaven's Gate, okay. Ja. Den er blevet killed lidt på Google der. Ja, det er godt nok. Okay. Hvordan han er bare sådan... Du ved, basically Stanley Kubrick med alt for mange penge og alt for meget kreativ kontrol. Uden talentet. Uden talentet til at lave bare en lidt god film, så vidt jeg forstår det. Jeg vil gerne indrømme, om jeg har ikke set filmen. Nej, okay. Men der er sepia-tone på, så det trækker den allerede lidt ned. Ja, det er også bare sådan lidt. Det var efter det, Hunter, ikke? Ja. Det er sådan klassisk. Du lavede den her film, som vi godt kan lide. Ja. Nu får du alle penge til at lave noget andet. Ja. Og så laver du bare det ikke. Men der vil jeg så gå i den anden retning. Du skal have lidt quality control. Af hvem dog? Hvad hvis vi har forskellige... Hvad hvis personen ikke... Altså, hvornår har studio... Det er et godt spørgsmål. Hvornår har studio interference nogensinde været en god idé? På hvad? Det er notorisk, at Ringenes Herre... Ikke dør til sidst. Jeg tror ikke, han dør. Jeg tror ikke, det er meningen, han skal dø. Hvordan er det kreativ? Jeg tror, det er noget med, at studio var meget involveret i Ringenes Herre. Altså, jeg kender agreement. Det var, at ham... CEO'en for... Legends...
Ja. Han havde fri kreativ kontrol, og Peter Jackson havde kreativ kontrol, men selvfølgelig ham CEO'en var over. Ja. Ellers så kørte du bare. Jo, men altså, er Peter Jackson sagt, så var de meget involveret. Okay, altså jeg tror, så har jeg jo... Jeg mener også, at de var meget involveret i den første Godfather. Og så selvfølgelig, det skulle lave toren. Så siger de, you go. Og så er han sådan lidt, så laver jeg den endnu længere. Jeg har ikke set toren, så jeg har ikke nogen sjove ting at sige. Okay. Det er godt, du lige siger det. Yeah. Så, hvis du undrer dig over, hvorfor der ikke er nogen joke her. No, but if Michael Corleone becomes like a vigilante, jeg kan bedre lide toren. Så på den måde, Okay. Så på den måde så er point måske stadig sat. Ja, okay. Men det er rent nok. Jeg skal se. Jeg synes bare, nogle gange, så er vi sådan ude i, okay, det er lidt for meget. Jeg føler ikke, Tarantino godt kunne, du ved. Rail it in? Han kunne godt rail it lidt. Ja. Især her i de nyere tider, hvor det er sådan noget. Det var faktisk en god pointe. Jeg mener, det er så hateful eight, tænker jeg. Nu er du høj på dig selv. Nu er du glad for dit eget script. Ja. Det hvor Channing Tatum kommer op af gulvet, hvor sådan, nu stopper det her. I mean, det var cool. Men kunne ikke, altså, hvis han gerne, jeg forstår bare ikke, han ikke lave en epic western, i stedet for at lave teaterstykke. Jeg forstår ikke, hvorfor du laver teaterstykke. Det er det virkelig. Ja. Det er det virkelig. Og så fordi den kommer efter Django, ikke? Hvor det er sådan noget, rigtigt, ja. Hvor det er sådan noget, you already did the... Ja, det er faktisk rigtigt. Laver du den igen? Laver du en western mere? Det har jeg faktisk ikke tænkt over, det er rigtigt. Men hvis han godt kan lide det, så bliver jo ikke lavet westerns mere. Altså, man laver nogle rigtig gode film en gang imellem. Og han laver aldrig sådan totale flops. Ligesom, hvad hedder ikke Scorsese? Scott Parker. Ham, der lavede Godfather. Coppola? Ja, Coppola. Hvor han sådan... han ikke? Nå, du mener, han laver nogle gange. Efterhånden, så tror jeg bare, han har været lidt heldig, måske. Altså, literally lavet whatever verdens bedste film, som er ret kedelig og ikke særlig god, faktisk. Men igen, jeg har ikke set toren. Jamen, det er jo ikke... Men så god er Godfather 1 heller ikke. Det er måske et played out argument, det her. Ja, det er det virkelig. Men det var sikkert god, da den udkom. Men så er Apocalypse... Okay. Hvorfor er den ikke særlig god? Du kan ikke bare sige ting. Den har en masse atmosfære, og den har en masse... gode skuespillere. Men handlingen er ikke så gripping. Det er meget sådan slow burn. Det er rigtigt. Det er meget sådan en... Der er ikke så meget... Jo, den er godt lavet, og lighting er cool. Håndværket er godt. Håndværket er godt, men essensen, the essence, er ikke så kraftig, synes jeg, som... I don't know, Good, the Bad, the Ugly. Det er selvfølgelig også nogle andre ting, der spiller derinde. Eller hvad er en film på samme tid? Good, the Bad, the Ugly er god. I like that one. Helt klart. Den er ikke episk, den er mere bare sådan... I don't know, der er ikke... jeg vil slet ikke sige, Goodfellas er bedre, hvis vi skulle tage den der. Det er jeg uenig med dig i. Det er en mere interessant film. Jeg er ikke så meget til Goodfellas. Vi har bare alle de her karakterer. Jeg er ikke den store gangstermand. Jeg er heller ikke til Goodfellas, men jeg føler hellere, jeg vil se den over The Godfather. Karaktererne er alle sammen sådan nogle grå nogen. Der er ikke noget sådan motiv, du kan komme bag. Sådan rigtigt. Jo, Michael. Ja, men han er også en broget karakter jo. De er jo alle sammen skurke. Nej, altså Michael starter som sådan lidt mere innocent. Han vil gerne ud af det her miljø. Okay, ja. Men så på grund af violence, det er hans far, og sådan noget, så bliver han ligesom trukket længere og længere inde. Jeg tror, jeg har set The Descended Cut. The Descended Cut, hvor det er bare Michael, der sidder i en coffee shop og prøver at skrive et manuskript. YouTube short. Ja, it's a bad movie. Part 769. Ja, altså det er bare sådan, at du får dem i rækkefølge. Ja, og du får sådan en eller anden mærkelig kinesisk video ind midt imellem nogle gange. Og sådan noget. Det er det mærkeligste ved shorts, når du kører sådan noget. Ja. Når du kører sådan noget part, så lige pludselig part 3 eller sådan noget, sådan starter midt i handlingen eller sådan noget, hvor det sådan, hvorfor bygger du shorts op på den her måde? Ja, wow. Det er altså vildt. Men hvis du havde... det var det, jeg ville spørge dig om. Ja, hvis du havde valget... Du kan ikke tage... Jeg tænkte, jeg vil ikke tage på en coffee shop af en eller anden grund. Jo, det er på grund af parkering. Parkering i Vejle. Nej, tak. Det var i Vejle. Det er off-world. Det er virkelig off-world. Og hvis du har en bil i Vejle, så kan du lige så godt køre ned i åen. Det er faktisk rigtigt. Altså, Vejle er et frygteligt sted at være. Forfærdeligt. Og køre. Ikke om sådan. Kolding, der kan du sådan snige dig ind i en eller anden, du ved, har været død i nogle års driveway. Ja. Eller holde et eller andet sted ulovligt.
uden at, du ved... Hvor du ved, der ikke kommer nogen. Altså, Vejle er virkelig sådan en autoritær, dystopisk stat, hvis du har en bil, synes jeg. Ja. Jeg kunne ikke nævne dig et sted, hvor du sådan confidently kunne holde gratis. Nej. Rigtigt. Og jeg har boet i Vejle. Ja, det er bare så dårligt. Jeg tror, det er måske played out. Jeg tror, folk er enige med mig, også for Vejle, at det er super nederen. Jeg tror faktisk, jeg er enig med mig. Jeg tror faktisk, jeg er enig med mig, og de er også enige med mig. De andre. Alle andre. Ja, jeg tror faktisk, I er enige med mig. Ja. Jeg har godt nok ikke sagt noget endnu, men I er enige. Men jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det. Jeg får en vibe. Essensen af jer. Jeg får en vibe, ja. Så jeg havde valget mellem, jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, at det ville være et stille sted. Men jeg tænkte på enten en Burger King eller McDonald's tæt på afkørslen. Det ville være der, hvor du går hen. Ja, ikke? Jo. Og det var rigtig hyggeligt i starten. Det var lige åbnet, tror jeg. Ja. McDonald's får du også fri wifi. Well, jeg havde min egen wifi. Ja. Men jo. Det kunne du faktisk godt. Og så, jeg satte mig der, på McDonald's. McDonald's er faktisk et low-key godt sted at sidde. Er det det? Jeg husker da, jeg gjorde det på et tidspunkt. Okay. Det er meget uformelt. Og jeg blev så helt vildt tyk af at spise på McDonald's hver dag. Det skal lige ses. Og du gjorde det hver dag? Jeg gjorde det var sådan noget eksamenslæsning. Du har sådan en writer's face. Nej, det var ikke til eksamen. Ja. Du tænkte ikke at gå ned på biblioteket? Nej. jeg sidder bare og prøver på at tænke, hvad for en McDonald's det kunne være. Men det er undisclosed. Nej, men... Det er de Kolding. Nå, okay, fair nok. Men altså, det er ikke hemmelighed. Nå, men det ved jeg ikke. Boede du der tæt på, eller hvad? Det var der, vi mødtes. Jeg mødtes med nogen. Nå, I mødtes der. Okay. Jeg ved ikke, om det var sådan noget, du ved, vi skal have sådan... gruppearbejde. Okay, jeg tror du var der alene, nemlig. Ej, jeg går ikke på McDonald's alene for det. Altså, det er for meget. Jeg var der alene. Jeg kan ikke engang... Jeg kan godt lide... Nu ved jeg godt, du lige har bashed det, men jeg kan godt lide tanken om at gå ned på en coffeeshop, og så sidde og skrive, og få en kaffe. Men ved du, hvad jeg kan lide? Nej. Jeg kan ikke lide det, jeg skulle gå ned på en coffeeshop, og skrive og få en kaffe. Jeg kan ikke lide tanken. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Jeg kan ikke lide tanken. Jeg kan godt lide tanken, jeg kan ikke lide udførelsen. At gå derned? Ja. Hvad hvis du boede lige ved siden af en coffeeshop? Så vil jeg nok prøve det. Det vil nok være det prime. Ja, så skal du... Ja. For det er ret nok, når du endelig så kommer frem der, så er der gået sådan 2 timer. Du skulle nok ikke have valgt den. Ja, okay. Du skulle nok ikke have valgt en i Storkøbenhavn. Nej. Det kunne være sjovt. Eller så når du endelig er der, så er det mega dyrt. Og så det er det. Og så... Og man føler, man skal blive ved med at... Du kan ikke bare få en kaffe, og så sidde der 8 timer. Det er sådan et... Det synes jeg... Det du har arbejdet på, får ikke penge nok til at kunne betale den kaffe tilbage. Nej, det er det. Og der er også det her spil, hvor du skal på toilet. Ja. Og du tænker, skal jeg have min computer Skal jeg tage min computer med ind på toilettet, og så pakke den ud igen? Er det ikke rigtigt? Du griner, fordi du ved hvad der får. Jeg var lige netop i det der... Det er virkelig sådan et spænd. Hvor jeg var sådan lidt, kan jeg stole på dem? For jeg var sådan lidt, kan I holde øje med min computer? Så var sådan, hvis de holder øje med min computer, er der også en chance for, at de kunne tage den. Ja. Hvad hvis de tager den? Who's watching The Watchmen? Det er det rigtigt, det er. Du går hen, du kan sige, hey, kan I holde øje med min computer? Og så går du op til personalet, hey, kan I holde øje med dem, der holder øje med min computer? Og så er du bare sådan 15 mennesker i hele McDonald's, der bare sådan... Det var sådan Mexican stand-up. Det er sådan SS. Du kommer ud, så er det sådan, du ved, Django, hvor de alle sammen har skudt hinanden der. Det er sådan Stanford Prison Experiment. Men de computer er der stadig. Vildes. Det er sådan Stanford McDonald's Experiment. Vildes Experiment. McDonald's Experiment. Det er virkelig sådan noget, hvis du giver magt til folk. Det er ret nok. Ja, det jeg gjorde, jeg var sådan et, hvad gør man? Jeg var sådan, jeg tog min computer og mine headphones. Ikke min mus, dog. Du lod musen være? Ja, det ville stadig være detrimental, for jeg havde lige købt den. Okay. Jeg købte sådan fancy, du ved. Men man kan jo ikke slæbe det hele, så skal man til at pakke helt ned, og så... Ja. Jeg tænkte bare på de der uskyldige mennesker, der kiggede på mig med at gå ind med sådan en computer. Er jeg sådan en inspektør, eller sådan, jeg skal ind og grade? Så okay, ren gulv, lort på væggene, det er minus. Ren gulv, det er plus. Ja. Ikke lort på gulvet, det er okay. Ja, okay. Det er en brun zone. Men det er også en brun zone. Grey area. Jeg skulle til at sige ja. Men vi... jeg beklager. Det er også fordi, jeg havde lige fået den computer og sådan noget. Jeg var sådan lidt, okay. Ja, selvfølgelig. My luck, it'll be gone, ikke? Men man føler sig virkelig som sådan... så pakker man sammen, så går man ind på toilet, så kommer man ud, så pakker man ud igen. Jamen, jeg lå laderen være det. Sådan, der er ikke nogen, der gider bare stjæle en lader, for de passer aldrig andre folk. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Good for jer, ja. Og en mus, I don't know. Og jeg havde min medicin med os.
Hvor jeg sådan lidt, I guess somebody could take that, but, you know. Hvis du bare tog noget medicin, så vil du ikke bare tage det. Hvis du stjæler noget medicin. Det er virkelig sådan en russisk roulette. Ja, det er det virkelig. Det her er enten, du ved, vitaminpiller, eller det kan gå helt galt. Men jeg skulle have taget over, jeg kom i tanke om, at jeg skulle have taget over på Burger King, for der kom så mange mennesker. Der er virkelig bare flere folk. McDonald's er bare større. Men hvorfor? Why? Okay, du bliver nødt til, okay, nu siger de noget. Ja. Du bliver nødt til at få et sponsorat med Burger King, hvis du skal blive med at snakke så godt om dem. I mean... Hvorfor tog du ikke over på Burger King? Det er jo din... Det var også det, jeg ville have gjort, da jeg kørte hjem, og så var sådan, bare lige meget, jeg kører bare hjem. Det er jo dit sted. Ja. That's your place. Det er, ja, jeg ved ikke, jo, det var fordi, de ikke havde åbent endnu, da jeg kom. Det er det store, det er the big folly ved Burger King. Burger Kings folly her. Det er, de først åbner kl. 10. Ja. Hvor McDonald's, de er åbent for 7 eller sådan noget. Ja, de er... Ja. Der var engang, de havde åbent 24 timer eller noget. Er det ikke det? Det har jeg ikke huske. Jeg mener, jeg har siddet... Kolding, eller? Jeg har siddet på McDonald's meget, meget sent. Sammen med nogen? Ja. Nå, okay. Ja. Og så var der en gut med sådan en V for Vendetta-mask, sådan en Guy Fawkes-mask i køen, som sådan kiggede på mig. Sådan nu springer han det hele i luften. Ja, Kolding er sådan et fantastisk sted. Det blev skudt op af en craze. Det er også fordi, den ligger jo... Og så viser det billeder af dig. De troede, det var dig. Den ligger jo sådan... Nu kommer det inside baseball. Den ligger jo sådan væk fra sådan gadelivet. Og, ja. Så det er sådan, hvis du skal på McDonald's fra byen af... Ja. Det er sådan en... Så er det fordi, du har fået... outside the Shire for at komme derhen. Ja, det er det virkelig, og det er en lang tur, det ved vi. Ja. Men det er også fordi... Altså, så er det fordi, du ikke har lyst til slices. Du kan altid få en slice i byen. Sure. Der er, altså... Ja, the slice mafia. Der er virkelig meget. Ja. Så sådan, jamen, vi tager på McDonald's. Okay. Why? Ja, det er sådan et luksusvalg. Det er det virkelig. Ja. Så skal der være en designated driver. Jeg kan ikke sige sådan, jeg ved heller ikke, hvorfor han havde en maske på. Nej, det... Tog han sin ordre med den? Det må han have gjort. Det var dengang, man tog ordre ved personalet. Det gør man jo ikke med. Nej, det er rigtigt. Det var vildt nok. Det er vigtigt. Hvad laver personalet nu? De laver bare maden. Ja, ikke? Kundeskills, det er ikke krav mere der. Drive-thruen skal de også servicere folk. Jeg mener, at de altid prioriterer. Jeg har hørt sådan, at McDonald's prioriterer drive-thru. Det tror jeg nok. Men jeg gad godt... For ellers så laver du bare en kø, jo. Jo, men at det er hurtigere at køre igennem drive-thruen, end det er at sidde derinde. Ja, det er rent nok. Altså, det giver jo mening, fordi det er jo nødt til at prioritere nogen. Jeg kan bare ikke. Jeg har sådan en angst for at køre drive-thru. Come on. Jeg ved, det sekund, jeg stopper op for at hente mine ting, så kan jeg ikke starte bilen. Og så laver jeg en kæmpe kø eller et eller andet. Det er ikke sådan social anxiety. Jeg er sådan lidt... Prøv lige at vente lidt. Nej, det er ikke det. Det er mere sådan noget... for jeg er pissefed. Det ved jeg. Jeg er cool. Jeg backer mig selv i alle situationer. Men ikke biler. Nå, okay. Jeg backer ikke til... Jamen, jeg er ked af, at du lyder som om, du har haft dårlige oplevelser det har jeg ikke. Med biler. Så du har aldrig siddet... Jo, jeg har dårlige oplevelser med biler, men jeg har aldrig... Du har aldrig siddet fast i stedet i en drive-thru? Nej, det har jeg ikke. Man kan sige, det er jo godt. Der er altid nogen, der kan hjælpe dig med at flytte den, og der er nogen, der er motiveret til at hjælpe med at flytte din bil. Ja, det er jo en god måde at sige det på. Ja. Det er jo en god måde at sige det på. Og hvis du bliver sulten, indtil vejhjælpen kommer, så er der jo... Så kan du bare blive ved med at ordre noget. Altså, jeg tænker også... Kan jeg lige få en mere med? Jeg tænker også tit på de der, bare være done. Dem der holder ude i rabatten, motorvejen nogle gange. Ja. Oh my goodness. Det må virkelig stink. Det er virkelig noget møg. Du kan ikke sådan rigtig, du kan heller ikke blaffe eller noget. Du kan ikke sådan rigtig... Du kan ikke blaffe, ikke på motorvejen. Du kan ikke komme nogen steder. Nej, du bliver nødt til at vente til at få hjælp. Ja, du må ikke, du må ikke gøre noget. Du må ikke gå ud af bilen. Nej, og der er for det meste ikke nogen, Må du ikke gå ud af bilen? Det spørger jeg dig om. Du sagde, at du må ikke gøre noget. Men du må ikke, altså du kan og må ikke gøre noget. Du må ikke gå på motorvejen eller whatever. Nej, det må du ikke. Men der er heller ikke noget på den anden side. Af motorvejen. Det er bare sådan det er virkelig sådan no man's land. Ingen vej fører til Rom. Nej, vel? Nej. Der er ingen vej. Kun E45. Det er bare lastbiler, der overhaler hinanden. Ja. E45 er legit forfærdelig. Hvad er den det? Den er ikke særlig god. Skal vi lige rate, motorvejen? Ja, E20 bedre end E45. Jeg følte mig ret cool, da de har sådan en motorvej, hvis du får København op. Det er måske for banalt at rate. Ja. Rate motorvej. Men den er lidt skør, den der. Men E45 er sådan notorisk for at være ikke særlig god. I Danmark, men er det ikke, den er igennem hele Europa, ikke? I Danmark? Ja, det ved jeg ikke. Er det kun Danmark, vi kalder den E45, eller hedder den ikke?
Hedder de ikke alle sammen noget med E? Altså, den kører til Flensborg, ikke? Jo, men forestiller den ikke derfor? Jeg er sikker på, at det må den jo gøre. Til Rom eller sådan noget. Alle veje fra Rom. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke taget turen. Ikke færdig. Nej. Men nogle gange kunne det være sjovt at se. Kan jeg vide, hvor den her vej ender henne? Ja. Og så bare blive ved med at køre. Ja, så det er sådan en fantasi, jeg har. Og så ender man i et eller andet Narnia-land. Altså går der 10 minutter, så er du ved kysten. Altså, det er jo ikke fordi... Det er rent nok. Men jeg har sikkert nogle af de der... Sådan, jeg så en video af en sådan 7 timer lang video. Det er ham der, Noah Gervais, eller Cadwell hedder han. 7 timer? Han laver sådan nogle high art. Han er sådan en super god writer, og så laver han sådan nogle lange essays omkring spil og sådan nogle ting, men også andre ting. Okay. Der laver han en omkring The Lincoln Highway, hvor han kører den gamle Lincoln Highway. Hold op, ja. Men USA er virkelig de der lange stræk. Og du ved, du kører i USA, der er de der lange, det ved jeg ikke, og der er bare ingenting. Ja. Og så lige pludselig er der en diner. Ja, Nighthawks. Ja, et eller andet. Og du ved, der sker et eller andet shady derinde. Det er virkelig der horror stories sker. Det er bare skønt, hvor stor USA er. Det er helt vildt. Jeg så sådan en video, hvor jeg sådan lidt, vi er virkelig langt behind i forhold til consumerism. Altså, jeg så sådan en video... Og det synes jeg måske ikke er så slemt. Er der arbejderklasse? Er der rige? Ja, bare vent til at sige. Men en, hvor han reviewer, eller han går igennem alle... jeg kan slet ikke... Jeg kan mærke, min puls stiger. Ja, det har med samme Oscar, men han går igennem alle released monsterdrikke, hvor man sådan lidt... Der er måske 2 af dem her, 3, 5, 4 af dem her, jeg måske har hørt om. Ja. Og det er sådan et, faktisk så udkom den her, sådan den hvide monster, der udkom i 2007 i USA, og sådan et, vi fik den første i 2016. Ja. Altså det er virkelig sådan et, wow, hvad er det? Altså det er meget intriguing for mig, sådan hvad... Det skulle næsten være grund til at tage til USA, bare for at prøve noget. Bare for at prøve. Altså der kan du snakke om at dø af hjertestop, fordi de har puttet alt for meget koffein og sukker i. Der er bare alt, altså det er virkelig så crazy så meget, i forhold til hvor lidt der er. Altså hvad har vi? Vi har måske 3 forskellige Fanta, ikke? Exotic, Lime og regular. Jeg skulle til at sige normal. Hvis ikke han nævner normal, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Ja, den har man næsten helt glemt. Den har man faktisk glemt, ja. Og jeg var sådan lidt, hvad skete der med Lime? Hvad var det for noget? Det var ikke huske, vi drak det. Og så i hindsight var sådan lidt, det er virkelig den værste lime sodavand, jeg har smagt. Ja, Fanta Lime? Ja. Ja, der er ikke et godt mix. Der er ikke et godt mix. Nej. Det er ikke ligesom, hvad hedder den? Er det Pepsi'en, der har... Ja, det er rigtigt. Lost Lime. Pepsi Twist, bro. Pepsi Twist. Fredag aften. Klasse. Jamen, jeg er på besøg. I hear you. Vi havde sådan, derhjemme, der havde vi sådan en kurv med sodavand i. Okay. Når der var Pepsi Twist i den, så vidste det blev en god aften. Okay. Jamen, den er nemlig god. Men så fandt det sådan, can we get in on this? Nej, kan ikke. I har en anden smag, I har en anden profil. Hvad hvis vi laver et eller andet, som ingen ved, hvad er? Exotic. Exotic? Hvad er det? Det er eksotisk. Ja. Det er smagen af eksotisk. Det er sådan lidt... Oriental. Det er bare sådan et nondescript ord. Charterrejse. Ja, tropical. Jeg elsker, at I bruger tropical. Ja, men det kan du bedre forestille dig en exotic. Men du ser ikke så sådan, den er lyserød. Du forestiller den i sådan en fin glas, eller sådan en glas med sådan stjernekaster og sådan små paraplyer et eller andet sted. En strand på Bali. The presentation, the tone, the style. Ja. Pretty good. De smager, jeg kan også godt lide dem, men det er noget... Men hvad smager de af? Det er sådan noget, det er ligesom Oreo. Sådan, hvad smager Oreo af? Det er lidt det samme, det er sådan, beskriv exotic-smagen. Ja, og så skal den smager sådan lidt frisk. Frisk? Det er ikke en smag. Det er en tilstand, if anything. Den smager sådan lidt... Den smager sådan lidt frisk. Sådan lidt gammel. Lidt doven. Lidt jordet. Det vil være en smag. Ja, nej, det kan jeg ikke... Det ved jeg ikke. Ja. Men jeg ved heller ikke, så putter de vanilje i cola og sådan noget. Det er sådan... Man er nødt til at prøve nogle ting. Man er nødt til at prøve nogle ting, man er ikke nødt til at release nogle ting. Altså, de må godt... altså, jeg ved ikke, om det er studio interference, og Peter Jackson står og prøver at lave cola, og så lige pludselig, du skal putte noget... Vi skal faktisk lave et film i stedet for. Du skal putte noget exotic i den der. Yeah. Hvor den altså, jeg har hørt, at det er sådan det kunne være en forretningsstrategi, fordi hvis du udgiver en ny smag, ikke? Ja. Så køber folk den smag for at prøve den. Ja. Men så køber de også normalt ind, hvis de nu ikke kan lide den. Og så sælger du igen mere, end hvis du bare har solgt en. Ja, det er meget kynisk. Det er noget. Okay, men det er også, nu siger jeg noget. Nu går jeg sådan lidt antitated. Det er også weak-minded folk, der gør sådan noget. Du åbner den, tager en slurk, stiller den bagved.
Spytter det ud. Ja. Har du ikke lyst power move, det der? Det er, altså, jeg er ved at være min final form, føler jeg. Det er jeg føler... Hvor jeg sådan, jeg går i Bilka, jeg har ofte i Bilka, så er jeg sådan, jeg kunne godt tænke mig nogle flyers. Så går jeg og tager nogle flyers. Så åbner jeg den der flyer, den røde flyer. Ja. Tager en flyer mere. Og så biber jeg bare den der tomme pose op ved kassen. Ja. Det kan man godt. Ja, kan man godt slippe afsted med det? Det kan du godt. Du kan godt drikke en sodavand, og så gå hen og betale for den bagefter. Ja, i butikken. Ja, det kan du godt. Men det... Der må jeg sgu indrømme. Jeg føler mig sådan lidt power moved. Det er lidt power moved, men jamen, det er også fordi, man er lidt... Jeg er så tæt på at være kriminel. Ja. Hvis ikke jeg betaler for den her, så... Jeg har lavet en halv kriminalitet, fordi jeg har teknisk set taget det. Jeg er sådan i gråzonen lige nu. Jeg er sådan, ja. Skrøners krim... Det er virkelig... Det er sådan noget der. Kriminel. Forhandler. Consumer. Ja. Køber. Jeg er enten køber eller tyv. Eller kriminel, ja. Men jeg er sådan en superstadie, hvor jeg er begge dele. Indtil nogen åbner kassen og kigger åbenbart. Det er rigtigt. Og det er spændende, synes jeg, er vanvittigt. Men det, ja. Altså, det er også lidt trashy måske, men man kan gå med sådan en stor pose tips eller sådan noget, og spise. Og du sådan sådan en kæmpe size pose, bare står og spiser. Jeg betaler lige om lidt. Ja, eller sådan en 2 liter sodavand. Du kunne ikke have ventet. Du er nødt til at drikke 2 liter sodavand. Okay, jeg kan godt se, at du er super tørstig, men behøver du at drikke en sodavand? Når du når at komme hjem, så er den allerede sådan, du ved, alt fissen, den er ude. Jamen, jeg forstår heller... Ja, altså, hvad er scenariet? Hvad er appellen? Jeg så det i går. Ja. I forgårs. Hvor hun sådan... hun skal have noget brød. Ja. Det var i sådan en Lidl, du ved, så de sælger brød. Let's go. Og så tager hun sådan en skive i munden, og så lukker hun den, og så spiser hun den. What? Hvor jeg sådan, det kan du teknisk set godt jo, fordi du betaler jo stadig for brødet. Men du kan jo ikke gøre det. Du kan jo ikke gøre det på andre ting i Lidl. Du kan ikke tage, lad os sige, 2 pølsehorn i den her pose der og spise dem, og så når du kommer op med en tom pose i, hvad var der i? Det billigste. Det kan du ikke. Ej, hvor sjovt, jeg har slet ikke set godt. Det er rigtigt, ja. Det kan man jo ikke. Nej, det er vel tyveri. Det er en slags underlig ting. En skive af sådan toast, eller hvad? Nej, men det var sådan, du kunne købe sådan en skive. Ja. Du kunne købe sådan noget brød i Lidl, du ved, det der bag. Og så kan man få det til at skære det ud. Nå, har du nogensinde gjort det? Nej. Men jeg så nogen bruge den. Min farfar, han... Men så tog hun bare en skive, og så lukkede den, og så spiste hun vel den. Hun var vel sulten. Men min farfar køber men så køb noget ordentligt. Min farfar køber altid de der blokke, og så smider den ind i den der maskine. Ja. Og det er virkelig verdens bedste. Det er virkelig godt rugbrød. Ja. Men hvad det koster 100 kroner eller sådan noget, whatever. Og det ved jeg ikke. Det er sådan dyrt. Det der softkern? Jamen sådan noget, hvor du... Rugbrød? Ja, hvor det er et... nu er det sådan mere bagerrugbrød. Ja. Men det er også bare nogle... Det er jo godt rugbrød. Softkern rugbrød er godt. Ja. Rugbrød, ja. Det er virkelig underrated, altså... Jeg er ret sikker på, at rugbrød bare... Jeg ved, om alting bare smagte bedre i gamle dage, fordi at det lignede, at det var næsten lige blevet lavet, eller sådan... Du ved, der var ikke... Det er alle de der conservatives. Ja, præcis. Det kan godt være. Ja. Folk havde bedre smagsløg. Ja. Det kunne faktisk være en ting. Ja, hvad? Måske er du ret. Ja? Ja, fordi guderne skal vide, hvad de putter i nu. Og USA har jo ingen regler for det. Herhjemme har vi jo regler for, hvor meget du må putte i. Folk må have haft det bedre dengang. Ja, altså udover de røg og drak 1000 gange mere, end vi gør nu. Men hvornår rygning har det altid været en ting? Jeg tror, det startede... Det står mig som en 20'er-ting. Hvornår har det taget til i... Jeg føler, det har taget til i... Jeg føler, du ser de der film fra 60'erne der, hvor de sådan... Du ser Humphrey Bogart stå der med en smøg og sådan noget. Du sagde, this dame is... Men det er nye... Er det ikke sådan en ting for 20'erne at ryge smøger? Jo, det tror jeg. Ja. Jeg tror, det er der, det startede. Er det det? Eller cowboysene røg de smøger? Altså, jo, det er ikke så meget det, om de røg. Det gjorde de sikkert. Men det er jo... Altså... Det er jo mere sådan noget med, hvornår blev det sådan pop culture. Ja. Det tror jeg var i de film der. Ja. Hvor de der smarte Humphrey Bogart, Cary Grant, de stod der med. Især efter alle lægerne kom ud i 50'erne og sådan lidt, det er super godt for dit helbred. Det er faktisk, præcis. Du får nogle vitaminer, som der faktisk slet ikke er... Du kan godt se kostpyramiden. Hele det nederste lag er faktisk bare smøger. Er det en Camels? Er det en rød Cecil t-shirt, du har på? Er det sådan... Er din sportstaske er sådan en rød Cecil? Hvor har du den fra? Men vi snakker... Ultra paid off. Jeg har snakket om det før, det der med sådan en fitness-influencer fra sådan 60'erne og 40'erne og sådan noget, som er bare sådan... Husk at ryge de smøger inden maden, hvis du vil tabe dig. I mean, I guess. Fordi ryge... Teknisk set bliver du mæt af at ryge. Ja.
Så tænk dem, der ryger, er ofte ikke så tykke. Ja, du bliver mæt og glad, ja. Du bliver i hvert fald mæt. Jeg ved ikke, om du bliver. Nej. Dine tænder bliver høje. Det er heller ikke godt, vel? Det var faktisk godt, det er interessant, at du siger det, men jeg har begyndt at fantasere med tanken om at ryge cigar af en eller anden grund. Det var også sådan en du har set for mig, du tager. Det var sådan en inception thought, der kom, og jeg sådan lidt... det var ikke din. Det føles ikke sådan, jeg var sådan lidt... Jeg snakkede med en fyr nede på gaden. Du er heller ikke cigar, mand, er du det? Men jeg kan godt lide ideen om det. Det er sådan, der er noget hygge ved det. Der er noget... Du kan godt lide at være Winston Churchill. Det er fedt med noget, du ved. Ja, det er sådan, du kan sige, det er faktisk en kubansk cigar. Der er noget nipple over det. Ja. Og så jeg er sådan en, der tager ting i munden nogle gange, hvis jeg ikke lige stopper mig selv og sådan noget. Det ved jeg ikke. Du sidder bare med mikrofonen i munden. Nej, men jamen, altså, jeg ved ikke, hvis jeg sidder alene nogle gange, så kan jeg godt, som hvis jeg har noget i hånden, komme til at sætte det ind i munden. Jeg har sådan en mærkelig... oral fiksering, jamen, som Freud vil sige. Oral fiksering, men det... Sådan noget. Jeg føler bare, at cigar, men... Henriette vil ikke tillade mig det. Fordi det er vist ikke usundt. Hvorfor skulle det ikke være usundt? Fordi det er ikke nikotin. Er det ikke nikotin? Nej. Nå jo, men det er usundt i cigaretter er jo ikke nikotinet som sådan. Hvad? Det usundt i cigaretter er jo ikke nikotinet. Det er jo alle de der kemikalier, der også er i. Jeg tror, det var de andre ryger, du mødte, som der ødelagde dit liv. Ja, det er rent nok. Okay. Dem, der står og ruller smøger bag os i HF-klassen. Oh my god. Hvad havde I det? Ja, der var ham der i biologi. Det er simpelthen forfærdeligt. Det er sådan HF. Det er det HF kan. Det er det HF kan, som andre ting ikke kan. Ja, vi bringer alle arbejdere sammen på et sted. Nej, vi bringer alle dem, der ikke er i arbejde sammen på et sted. Og så skal du æde med se. For det er sådan noget, du ved, en ledig er et problem. En hel klasse er en force of nature. Men der er et sjovt sådan et, du ved, sådan et, der er sådan et sjovt sådan kind of unity, eller sådan et, du ved, all peoples from all nations and races. Ja. Der bare mødes på, altså det er sådan... HF er the great equalizer. Hvis vi kigger på de der Jehovas vidner pamphlets der omkring himlen og sådan noget. Det er bare hvide mænd. Nej, det er nemlig sådan ultra diverse, ultra sådan idealistic kind of... Jeg troede, det ville være sådan en... Nej, de har ikke noget... De er ikke racister i hvert fald, lad os bare sige sådan. Nej, okay. Det var heller ikke det, som sådan mente. Jeg har bare aldrig nogensinde set et Jehovas vidne, der ikke var... Ja, det er sådan en white ting. Var sådan den blegeste shade of white. Altså, the whiteness skala, der starter herovre med mormon. Ja. Og så kommer Jehovas vidner. Ja. Og så kommer måske kristne i midten. Ja. Og så kommer normale hvide. Så kommer... Hvem kommer efter det? Så kommer jøderne. Så kommer muslimerne. Kommer Eminem. Så kommer... Og så kommer afrikanerne. Og så kommer Black Hebrew Israelite. De er helt herovre. Ja. Og sure. Black Church også, selvfølgelig. Sure. Ja. De springer skalaen. Ja, det var rigtig nok. Der må være en whiteness-skala der. Er det ikke hvid eller normal hvid? Jeg ved ikke, hvorfor. Er det ikke hvid? Jeg ved ikke, hvorfor der er de her nuancer i hvid. Det er hvid. Okay, det skal du ikke ikke skals hvid. Ja, jeg er designer, så det... I think. Okay. Sorry. Yeah. No. Se, han får et projekt her, ikke? Jeg har lige en sidste ting, inden vi lige rører af. Yeah. Jeg så i selv samme Lidl, hvor hende der, hun spiser brødet. Jeg så en døv mand snakke med sig selv. Wow. Det er virkelig. Altså sådan med fakta. Du ved sådan her. Så stod han sådan og kiggede på ting, så stod han og lavede sådan et eller andet med hænderne og sådan lidt. What? Er du sikker på, at han snakker med... Ja, det må han vel. Jeg er sikker på, at han var døv. Hvordan var du sikker på det? For jeg snakkede med ham. Hvordan gjorde du det? Det gjorde jeg heller ikke særlig længe. Nå, du gik op til ham og snakkede? Jeg gik op til ham og snakkede med ham, så bladede han sådan, du ved. Okay. Hvad gjorde du så? Så gik jeg igen. Og du blev ved med at snakke til Læs min mund. Men det er der nogen af dem, der kan jo, så... Ja, det er rigtigt. Jeg gav ham bare en thumbs up, og så gik jeg igen. Okay, fair. Men så stod jeg og kiggede på mig, og faktisk, så sagde jeg bare sådan, det var lige godt lidt interessant. Ja, det kan man vel. Men hvordan fungerer ord inde i deres hjerne? Er det bare fakta, de tænker på, ligesom når vi tænker på ord inde i vores hoved? Ja. Tror du det? Det ved jeg ikke. Jeg har legit ingen anelse. Altså, men de kan jo godt læse for det meste. Men det er jo...
Ja. Ja, okay. Men de har jo ikke en stemme ind i hovedet, der fortæller. Men det er jo hurtigere for dem at snakke end at læse. Så hvis de ikke... de har ikke en stemme, det er et godt spørgsmål. De må ikke have en indre monolog. Men vi har jo heller ikke en indre monolog. Men jeg tror ikke... vores sind. Vi har en form for... Det er jo ikke, fordi du hører. At du kan godt tænke på lyd. Det er det, jeg altid siger. Du kan tænke på lyd. Hvordan fungerer det? Jeg kan tænke på en sang, jeg har hørt på vej herhen. Ja. Du kan tænke på lyd, ja. Hvordan kan min hjerne gengive noget, jeg ikke kan høre inde i mit hoved? Noget, der ikke eksisterer? Det er faktisk rigtigt. Forstår et billede, det er noget, jeg har set, men noget, jeg har hørt. Ja. That's weird. That's kind of weird. Ja. Sorry. Det er lidt sjovt. Det er sådan lidt, det er lidt metafysisk. Det er sådan lidt, det er sådan et AI-program, sådan noget genererer en sang from scratch-agtigt. Det er vel fordi din... Men det er rent, men når du læser, så har man nogle gange, altså de fleste har sådan en indre, du ved, så lyder ordene i dit hoved, når du læser. Det er der nogen, der ikke har. Er det folk siger? Det tror jeg ikke, din kone har. Jamen, vi snakker om, min kone siger, hun ikke har nogen indre monolog. Nej, det forstår jeg godt. Fordi hun siger, hun læser vildt hurtigt jo. Og det gør hun kun, fordi hun ikke siger ordene i hovedet. Så grører det bare. Så det er bare visuelt? Jeg aner ikke, hvordan hun gør. Jeg ved ikke, hvordan nogen af de mennesker gør. Men Henriette har også sagt, at hun ikke har en indre monolog overhovedet i sit hoved. Det er bare sådan... Det er bare sådan static. Gaslight, han gaslighter. Det er en indre monolog. Det vil stadig være en indre monolog. Sorry. Logical fallacy. Ja. Logical lying. Lying. The logical fallacy of lying. I mean, it's true, right? You're lying. Okay, det er spændende. Jeg tror, det er sådan, hun beskriver det. Virkelig. Hvordan kan du ikke have en indre monolog? Men så føler du nok bare tænker konceptuelt på det. Men det er sjovt, fordi du kan jo tænke, altså når du tænker, så tænker du ikke som sådan i ord på den måde. Men man kan godt gøre det på den måde. Ja. Så det er sådan lidt et valg. Ja. I guess. The human choice. Jeg ved det ikke helt. Men det er rent nok med døve, eller ja. Og sådan, har de kun fakter? Jeg tror sådan, om de er født døve. Ja. Tror jeg har noget at gøre med det, men... Altså, jeg boede i plejefamilie med en, hvor vi havde en inde på et tidspunkt, der var født døv. Ja? Eller, jeg er født døv. Så skulle vi gå til sådan noget tegnesprog og sådan noget. Jeg ved ikke, det var virkelig været dårlig undervisning. Jeg kan legit ikke huske. Jeg følte ikke, vi lærte noget. Jeg følte bare, vi hygge snakke om døve mennesker eller et eller andet. Og de kunne ikke høre, hvad vi sagde. Når jeg tænker over det, så er det meget, meget skørt, fordi jeg har aldrig været så... Det er meget skørt at bo sammen, fordi du bor i det samme hus. Ja. Men du er så disconnected på sådan en... Du kan ikke engang sådan tale noget som helst sprog. Nej, du skal lave... Ja, du er sådan helt disconnected. Og personen er også bare disconnected. De er ikke vant til at kommunikere på den måde. Nej, det er rigtigt. De ved ikke, hvor høj lyd du er. Hvor meget du snakker, og hvor høj musik. Det må virkelig være en drøm. Nej, jeg hørte ikke høj musik på det tidspunkt. Nej, stadigvæk. Jeg var faktisk meget timid med, jeg ved ikke, om jeg var bange for min mor eller sådan noget. Jeg var sådan jeg var jo bare bange for at spille for høje ting. Bange for din mor? Ja, yeah, I guess. Det er sjovt med en monolog. Men det er nok, når du læser, så har du sådan en stemme, der siger ordene. Men hvis ikke du har den, så kan du læse sindssygt hurtigt. Jeg læser hurtigere, men end jeg kan tale ind i hovedet. Ja. Eller jeg kan... Nej, jeg kan ikke koncentrere mig. Jeg er begyndt, når jeg læser noget, faktisk, når jeg læser Bibelen, så læse det samtidig med, at jeg lytter til det. Ja. For så er du hele tiden on track, du ved. Det er der nogen, der gør. Det er ret effektivt, synes jeg. Det kalder man immersive reading nu. Ja, også fordi... It's a thing. De der version, du ved, der er sådan en... I Bibelen er der sådan en historie med en, der bliver stenet. Og jeg er sådan, okay, interessant, hvordan må de gøre det her i Lydbibelen, ikke? Det går bare full, altså... Wow, slap af. Det er sådan, du ved, sådan en klassisk radio, sådan noget med. Du ved, det er sådan... De laver selv lydeffekterne. Jeg var slet ikke, hvor hard in the paint går det på det her. De gik all the way, bro. Det var virkelig brutalt. Nu spørger jeg bare lige dumt, det gør. Men når de laver Guds stemme, laver de så sådan en... Og så sagde han... Altså, lavede de så sådan... Jeg tror, der er en lille smule reverb på, ja. Der er noget reverb på. Det bliver jo næsten nødt til. Ja. Men det er ikke sådan overdrevet, hvor nej, det skal ikke være sådan noget. Men der er helt klart sådan en... Men du skal have noget svung på. Ja. Du kan ikke bare være sådan, og Gud sagde, hej, hvordan går det? Altså, det kan du ikke. Nej, det er ikke... Ja, det er ikke Timothy Chalamet, der ligger stemme der. Så lad os bare sige det sådan. Oh my god, ja. Nå. Ja, let's go. Let's go.